Den 9. januar kunne Victor Albeck være blevet 150 år. Victor, hvem, spørger du måske? Hvis Aarhus Universitet skylder en enkelt person sin eksistens, er det denne mand. Fra ca. 1913 begyndte overlægen og lederen af den nyoprettede fødselsanstalt i Aarhus en utrættelig kamp for at fremme de videnskabelige miljøer i Aarhus. I 1926 overtog Albeck posten som formand for det såkaldte Universitetssamvirke, og han påbegyndte en intens fundraising, blandt andet med Aarhus Spejdernes hjælp. 2 år senere lykkedes det at få statens tilslutning til en meget beskeden universitetsstart. Undervisningen foregik i lejede lokaler, og der blev kun undervist i filosofi, dansk, tysk, engelsk og fransk. Albeck var selvskreven formand for den selvejende institution, der fik navnet Universitetsundervisning i Jylland. I 1932 modtog Albeck i forbindelse med nedlæggelsen af grundstenen til den første gule bygning i Universitetsparken fortjenstmedaljen i guld af kong Christian den 10. Victor Albeck døde kort efter i januar 1933. Hans jordiske rester blev stedt til hvile i en grav nordvest for fødselsanstalten, som i 2000 fik navnet Victor Albeck-bygningen.